Jamen, vi er på Spot Festival i dag, og vi sidder ude foran Musikhuset på plænen og har mødt Julie, der er studerende på æstetik og kultur ved 6. semester. Og Julie, hvad skal du høre på Spot i dag? I dag? Ja. Jeg skal starte med at høre Benny Hem Hem. Dem skal vi høre på Ark House. Og så skal vi høre Apollo lige efter. Og så skal vi høre Got You On Tape, Jonathan Johansson og Kiss Away Trail, hvis vi kan nå det. Der er mange, vi gerne vil høre. Så skal vi høre Rebecca Maria og Efterklang blandt andet. Og hvad vi ellers kan nå. Jamen, det er jo et dejligt stramt program, I har så. Ja. Har du været til Spot før? Nej, første gang. Ja. Hvad er dine forventninger til festivalen så? Mine forventninger er ret store, fordi der er så mange unge mennesker, og jeg forventer, der er gang ind til hver koncert, der er. Og jeg forventer, at hver koncert bliver meget spændende og intim for nogle af dem. Så jeg tror, det bliver rigtig sjovt. Kender du mange, der er til det? Nej, jeg kender ikke så mange, nu er jeg tilflytter, så nej, ikke så mange. Men vi skal da mødes med nogen hen ad vejen. Et sidste spørgsmål. Hvad tror du så, at Spot Festivalen gør for Aarhus som by? Jeg tror, at Spot Festival gør rigtig meget for Aarhus. Fordi der kommer rigtig meget fokus på Aarhus. Der kommer fokus på det musik, Aarhus har at byde på. Og er bare alle de mennesker, der kommer fra. Jeg kender nogen, der er kommet fra København, og nogen, der er kommet fra Esbjerg. Så jeg er helt sikker på, at det gør en del for Aarhus. Det er rigtig